Mit navn er Frederik, og jeg vil i denne video vise dig beviset for toppunktformlen. Vi kender formlen for toppunktet, som lyder på t er lig med for x-koordinatet minus b divideret med 2a, og for y-koordinatet minus d divideret med 4a. D står for diskriminanten, som kan findes ved hjælp af formlen d er lig med b i anden minus 4 gange a gange c. Det vil sige, at vi jo faktisk ville kunne indsætte denne formel for d i toppunktsformlen. Lad os lige bide mærke i dette. Hvis vi kigger på en helt tilfældig parabel som denne her, så kan vi se, at den er symmetrisk omkring dens toppunkt. Derfor må midtpunktet eller gennemsnittet mellem de to nulpunkter, som vi ser her, udgøre toppunktets x-værdi. Altså første nulpunkt lagt sammen med andet nulpunkt divideret med 2. Hvis vi kan omskrive dette til x-koordinatet i toppunktsformlen, som vi ser her, har vi bevist første del af toppunktsformlen. Vi ved jo, at nulpunkterne kan findes ved hjælp af formlen minus b plus minus kvadratroden af d divideret med 2a. Denne kan vi altså lige så godt indsætte i formlen således. Hvis vi reducerer her i tælleren, kan vi netop se, at plusdiskriminanten går ud med minusdiskriminanten. Herved får vi minus 2b divideret med 2a divideret med 2. Ved udregningen af dette led får vi minus b divideret med 2a, som altså er x-koordinatet i vores toppunktsformel. Herved har vi bevist x-koordinatet i toppunktsformlen. Herefter skal vi finde et bevis for y-koordinatet i toppunktsformlen. Hvis vi igen kigger på vores koordinatsystem her, og udvælger et hvilket som helst punkt, som eksempelvis dette, kan vi aflæse, at det har et x-koordinat, men også at det har et y-koordinat. Y-koordinatet er altså afhængigt af x-koordinatet. Derfor må vi kunne indsætte denne formel, vi lige har fundet for x på x's plads i funktionsforskriften for en hvilken som helst andengradsfunktion, som vi ser her. Altså f af minus b divideret med 2a er lig med a af minus b divideret med 2a i anden plus b af minus b divideret med 2a plus c. For at komme videre herfra kan vi starte med at ophæve parenteserne her ved at forkorte og kvadrere med a i første led, samt gange b ind i andet led. Herved får vi f af minus b divideret med 2a er lig med ab i anden divideret med 4a i anden minus b i anden divideret med 2a plus c. Herefter kan vi finde en fællesnævner ved at gange andet led på højre side af lige med tegnet med 2 i både tæller og nævner. For at få en nævner i tredje led dividerer jeg her med 1, som jo reelt betyder det samme. Herefter kan vi så gange med 4a i tredje led på højre side af lighedstegnet for at få samme fællesnævner som i første og andet led. Og herefter kan vi lige så godt sætte en fælles brøkstreg. Efterfølgende reducerer jeg blot her i tæller, hvor jeg får f af minus b divideret med 2a er lig med minus b i anden plus 4ac divideret med 4a. Og det vi jo så faktisk har her, det er jo b i anden plus 4ac, som var i formen for diskriminanten, som man jo lige så godt kunne indsætte på d's plads. Vi har et minus, som vi også har i toppunktsformlen her. Altså her har vi y-koordinatet i toppunktsformlen. Det kan vi omskrive til f af minus b divideret med 2a er lig med minus d divideret med 4a. Hermed har vi altså bevist y-koordinatet i toppunktsformlen, som ses her, og samlet set har vi altså bevist
x-koordinatet i toppunktformlen ved hjælp af udregningen vi har herover, og y-koordinatet ved hjælp af den store udregning vi har her. Jeg håber at I forstod videoen og at I lærte noget af den. Jeg vil i hvert fald sige tak for denne gang.